Den 1. april får Danmark en ny NGO, en organisation, som hedder Fundamentet. Fundamentet opererer ud fra sætningen sociale forandringer i bæredygtigt fællesskab. Vi vil ikke bare komme med løsninger på sociale problemstillinger sammen med virksomheder, NGO'er og privatpersoner. Vi vil også gøre det i total bæredygtig drift, både i vores dagligdag og i vores kampagner. Så sker der også det, at hver år der uddeler vi halvdelen af hele vores overskud til velgørende formål. Det gør vi gennem Lykkefonden, som vi selv har oprettet. Fundamentet kan 3 ting. For det første, så kan vi udbyde en række services for vores kunder. Det kan være NGO'er, virksomheder og privatpersoner, som har brug for f.eks. landsdækkende kampagner, fundraising-aktiviteter eller events. Det eneste krav, vi har, det er, at det skal ske med et socialt mål for øje. Det skal komme mennesker til gavns. Og desuden så vil alle vores kampagner så bære på de her bæredygtige principper. For det andet, så skal Fundamentet være en paraplyorganisation for sociale initiativer. Det vil sige, at alle de ildsjæle, der sidder rundt omkring landet og arbejder på projekter til fordel for mennesker, de kan komme til os og få hjælp og sparring, hjælp til sociale medier, til fundraising og til at få deres projekt udformet og sendt ud i verden. Ved siden af det, der har vi vores egne projekter, som vi selv arbejder med. Vi lancerer Fundamentet med 3 landsdækkende aktiviteter, som skal komme mennesker og bæredygtighed til gode. Og på den måde, så kan Fundamentet med tiden blive et stort samlingspunkt for sociale projekter, både lille og stor. Og det er vores hovedformål. For det tredje, så kan vi gå ud og lave forandringer både gennem social lobbyisme og deltage i foredrag og workshops med mere, få virksomheder til at tænke socialt ansvarligt og hjælpe privatpersoner, som måske sidder fast. Lige nu arbejder Fundamentet på en hjemmeside, som skal komme borgerne til gavns. Det kan være de borgere, som sidder lidt fast i systemet og føler, at borgerservice ligesom ikke rækker. Der prøver vi at samle en masse problemstillinger på en gratis hjemmeside, hvor borgerne kan søge hjælp inden for alt fra gældsrådgivning til sygdom. Men det er en længere proces, så den kommer senere på året. Det vi har brug for nu, dels er selvfølgelig kunder til at få fat i alle de services, vi udbyder, men det er også investorer og privatpersoner, som har lyst til at donere. Fordi jo større indtægter vi har, jo større bliver fonden, og jo mere kan vi dele ud hver år. Og det er jo et eller andet sted, det vi rigtig gerne vil. De andre penge, vi samler ind, som ikke bliver delt ud, de går så ind i alle de sociale projekter, vi har. Hvis man vil læse mere, så kan man gå ind på fundamentet.org. Der står der meget mere om, hvad det er, vi vil, og hvordan man kan donere, og hvem holdet bagved er. For jeg er ved at samle et enormt spændende hold af mennesker, som kan mange forskellige ting, og de er bestemt tiden værd. Så jeg siger tak for tiden, og vi glæder os enormt meget til at komme i gang med at hjælpe mennesker over hele landet. Tak.